Hej YouTube, så er det Shadow Master tilbage. Så lad os starte vores YouTube, og jeg har en overraskelse til jer. Jeg har fået den fulde version af mit kamera. Jeg har nemlig lige fået et nyt kamera. Så det vil sige, at jeg kan optage til helt op til et kvarter. Så vi får masser at lave den her gang. Ja, nu bliver jeg sikkert glæde og ser mere af min film og sådan noget. For nu kan vi lave noget i et helt kvarter. Det lægger lidt. Sådan ned og mine. Og jeg må virkelig undskylde, hvis det er så mørkt. Jeg kender jo YouTube. Det er ikke så lyst, når man optager. Og I skal seriøst også se Jobcast. De laver også ticketvideoer. Det vil være en god idé at kigge på dem. Jeg tænkte, jeg skulle bare blive ved med at hugge ned af, indtil jeg finder en mine. Ticketserien. Og jeg er glad. Kan vi endelig lave noget rigtig godt. Men I må godt nok have det mørkt, det her. Jeg kan ikke engang se, hvad jeg laver. Bygge. Ja, den er hårdt her. Hvad er det, der tager så lang tid? Skal jeg vide, hvad det er? Den kommer vi tilbage til. Og endelig er det ved at blive dag. Endelig. Vi skal ud og lave os rubber trees. Selvfølgelig skal vi det. Rubber trees. Nej. Ja. Jeg gik igennem døren. Hvad? Mystisk dør. Okay. Mærkeligt. Rubber trees, rubber trees, rubber trees. Rubber trees, rubber. Zombie. Creeper. Oh my god, det her er farligt. En til creeper. Hvis jeg dør, er det godt nogen. Ej, en rubber tree, bare en. Okay. Ja, vent lidt. Har jeg stadig et monster efter mig? Nej, det har jeg ikke. Rubber trees, rubber trees, rubber trees. Yes! En creeper! Det må ikke eksplodere. Det må ikke eksplodere. Nej. Din creeper. Det må ikke eksplodere. Det må ikke eksplodere. Det der, det fikser jeg senere. Men det er jo et flot hul. Jeg har ikke set en creeper springe så stort. Nå. Vi skal ud og lade sig rubber trees. Jeg skal først have nogle tree tips for at lave det. Luk lige døren. For en sikkerheds skyld. Nå, tree traps. Ja. En tree top. Så har vi en tree top. Laver også lige en økse til at hugge træet ned. Så, ud og lede efter rubber trees. Hugger bare lige det her træ først. Fordi det står meget i vejen for det her hus. Også for så vi kan få noget wood. Nå. Hugge træer. Lige om det går jeg ud og leder efter rubber trees. Jeg skal bare lige hugge de her træer færdige. Okay. Det er kæmpe creeper, det er så grimt. Nå, ud og leder efter rubber trees. Olie.
Vi har altid bruge til noget. Nej. Ude og lade. Hvad er det? For så kan jeg lave en seng. Uld. Giv mig det uld. Ja. Giv mig det. Ja, dø for. Godt. 3 uld. Nå, tilbage til rubber trees. Der er bare ikke nogen rubber trees, mand. Det er så svært at finde rubber trees. Så mange træer, men ingen rubber trees. Det var da utroligt. Rubber trees. Kom nu, bare et rubber tree. Et. Please. Et rubber tree. Kryds fingre. Jeg må hellere gå tilbage til huset. Ja. Tilbage til huset. Jeg må hellere kigge til det der vandsted. Der er en mine der. Ja, i det der vandsted. Nej, der er intet. Selvfølgelig er der ikke noget. Jeg er jo så dårlig til det med at finde miner. Sandfall. Jeg elsker Sandfall. Nå. Hvad har vi fået? Masse træ, men ingen rubber. Rubber trees. Og mad. Nå ja, mad. Nå ja, de der fejl, jeg lavede sidste episode. Ja, det må jeg hellere åbne. Rubber trees. Ej, jeg tror jeg glemmer det med rubber trees. Jeg tror jeg spawner ind for too many items. Rubber trees, hvor er de? Jeg spawner kun én, men det er jo fordi der ikke er nogen rubber trees. Jeg spawner kun én, og så kan vi lave en farm med det. Nå, rubber tree. Den plan, vi laver en helt farm af det her, så. Den planer vi. Nej, ikke, vi planer den ikke nu, vi skal lige fælde de her træer. Okay. Ja. Det er kæmpe creeperhul, mand. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal reparere det. Jeg reparerer det, uden jeg ser det. Er det rubber? Nej, er det? Må hellere gå over og kigge. Nej, jeg skal jo lave det her rubber tree farm. Æble. Æble. Ja. Så har vi en rubber tree farm. Jeg tror, jeg skal seriøst dekorere det her hus. Bare så det bliver lidt pænere. Næste episode, der er jeg dekoreret huset og sådan lidt. Nu skal jeg rubber tree farmen vokse og sådan noget. Og måske har jeg også en mine. Ja, det tror jeg har. Måske. Men aner aldrig, om jeg kan finde en. Okay, træer, mand. Så mange træer.
alle de træer. Det eneste jeg laver i den her episode, det er leder efter rubber trees og træer. Nå. Okay, bladet. Okay, bladet. Det er jo snart jul. Så ja. Det er fedt. Ja. Flere æbler. Nu tror jeg, jeg dekorerer huset lidt med noget planke måske. Jo, jeg ved det. Lav en 3 bred også. Nej, 2. Nej, 3. Nej, 3. Vi skal gøre den 3 bred. Det gør jeg lige, når jeg laver den rigtig færdig. Eller hvad? Jo, det gør jeg. Laver vi lige sådan en hjørne. Hvor tager det lang tid. Jeg bliver bare ved med at hugge. Ja, jeg tror jeg laver det her på et andet tidspunkt for. Ja. Måske laver jeg det på et andet tidspunkt. Ej, jeg kan lige lave det her hjørne færdigt. Eller måske den her række. Jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud, når det er færdigt. Ja, jeg laver det her på. Nej, jeg laver lige den her række færdig, så tror jeg slutter videoen her. Nej, nu vil jeg blive nat. Nå ja, jeg skal ind og lave mine ting. Hurtigt en episode til slutter. Nej. Jeg laver episoden. Jeg laver den her ting. Enten slutter. Slutter lige om lidt. Nej. 1, 2, 3. Ting. Ned. Og. Det. Ja. Nå. Ja, jeg tror faktisk, jeg slutter den lige om lidt. Lige om 2 sekunder. Og lige de her blade, så slutter jeg den. Nå, det var Shadow Miles. Ja, og episode 5, den kommer inden du ved det. Eller, ja, jeg håber I husk at like videoen nede i bunden. Hej.